into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en musiker og en DJ. Hans navn er Morten Nielsen. Velkommen til, Morten. Tak for det, Stig. Og det her med musikken, det er noget, der altid har betydet meget for dig i dit liv. Ja. Musik har altid været min store interesse. Altså, jeg har været tit rundt, og udover at jeg selv spiller lidt, men har også tit ude og høre musik og spille rundt i det ganske smørhul af Dannevang her. Og du har jo netop udgivet en ny CD. Du har faktisk lavet to. Det var din anden CD. Den nye, det er denne her. Ja. Som vi har her, der hedder Hallo. Ja. Og så laver du denne her, der hedder Varm Shuffle. Ja. Ja. Som tidligere er kommet ud. Ja. Hvad fik dig til at indspille de her CD'er? Jamen, det fik mig til, at blandt Varm Shuffle har jo ligget i min skrivebordskuffe i mange år. Og da jeg så skulle... Jamen, så gik jeg jo tøv på det, og så Steffen Juhl ned fra Silkeborg en gang, så spurgte han om han så havde lyst til at hjælpe mig med at indspille sig med jazzorkester der. Og ja, så der fik ideen, og så indspilte vi de der fire sange dengang. Og med nummer to der, det var faktisk sjovt, jeg var ude på en spillejob og udspillede. Og der mødte jeg Henrik Skriver ude fra Ronde, blandt andet også kendt for Bibi og Sniff og forskellige andre ting. Og så spurgte jeg Skriver, om han havde lyst til at lave en CD med mig, og det havde han. Og så startede det ene eller andet, og vi startede her i april måned ude ved Henrik. Og det har været en fantastisk rejse. Henrik, han har været fantastisk. Og så telefonsangen har jo min titelnummer fra min nye CD, har jeg jo selv skrevet tekst og musik. Og da vi så skulle lave den, så sagde jeg til Henrik, altså det er mig, der skal synge, men jeg skal ikke spille eller noget. Så skal vi have hjælp af nogle musikere. Der fik vi blandt andet vild med saxofonisten Ulrik ude for Aarhus. Ulrik Burst? Ja, Burst, ja. Og så gik jeg sådan til at spille på, det kunne det egentlig være sjovt til allersidst, når CD'en var færdig, at vi kunne få Viggo Sommer med på Jo-Jo. Og da vi var ude i studiet, så sagde Henrik, at vi havde fundet noget for Ulrik, og så sagde han, at vi har fundet noget for Viggo Sommer. Ej, så er det fedt, og så har Viggo så synes, at det var en rigtig god idé, vi havde der og været med på at sige jo. Og den er blevet meget populær siden fra børnehøjt og helt op til snart over 70 år. Jeg er helt vild med min nye plade. Når man skal kommunikere i dagens Danmark, så bruger man Facebook og Instagram. Hvad pokker er der galt med at bruge en telefon, når man skal kommunikere med sin dejlige søde kone? Hvad pokker er der galt? Hvad pokker er der galt? Hvad pokker er der galt, baby, med at bruge en telefon? Når man ringer til sin ven, så siger han til en, hvorfor sendte du ikke mig bare en sms? Hvad pokker er der galt med lidt personlig kontakt her i vores dejlige Dannevang? Hvad pokker er der galt? Hvad pokker er der galt? Hvad pokker er der galt? Hvad pokker er der galt, baby, med at bruge en telefon? Jo. Og det her med at sætte sig ned og skrive sådan en sang her, er det noget, der har gjort meget? Nej, det er det ikke. Det er noget, jeg sådan har... Det er sådan noget, der er kommet til mig efterhånden, og hvor jeg har... Altså, jeg har sådan en musikværksted, hvor jeg bor, og der går jeg jo tit ud på min keyboard og sidder og spiller lidt, og så lige pludselig en dag, så kom den. Og så var jeg på Ubro på højskole i 17. Og så den sidste crew, altså den sidste omkvæd af mange, den kom så lige, og så var den der lige. Og der er ude ved Henrik og skulle indspille den, og så Henrik han synes, at den lød fint, og så, ja.
Men ellers er jeg mest til instrumentalt nummer, blandt andet fra min forrige VAM, Boogie Woogie, som er en hyldest til min by. Dem er jeg bedst til at lave sådan nogle instrumentale numre der også. Og hvordan arbejder du på sådan en instrumental nummer? Er det på dit keyboard, ja, du sidder og prøver at finde frem til de forskellige, når du komponerer, hvordan den skal være i A, B, C-stykket, han har sagt? Det er på min keyboard, hvor jeg sådan lige pludselig ser og leger lidt og sådan noget, og så kommer det bare. Også på det nye, der er en helt ny nummer, jeg har en ny tolker, der har skrevet det her, der hedder Nielsens nummer, hvor det er sådan en hyldest nummer, jeg har lavet sådan til mig selv, sådan en whack-nummer. Hvad giver det for dig sådan, altså hvad giver det dig sådan rent følelsesmæssigt at sidde og arbejde med den her musik? Det giver mig en fantastisk oplevelse. Det gør det, og jeg elsker musik, og jeg elsker også at komme ud og glæde andre. Jeg underholder mig også på plejehjem og forskellige andre ting også. Altså bare se de ældre, når man spiller harmonika musik for dem, altså komme i ens arme og sige det, tak for en god aften, vi har haft, og det har været fantastisk. Så det giver en god oplevelse. Det er ligesom at så kan man, hvis man har en uge, hvor man skal ud og køre, hvor jeg kører lastbil til daglig, hvor man skal ud og køre lastbil, så ligesom den uge der, den kan godt gå lidt hurtigere, når man har været ude at spille. Og har haft en god oplevelse. Jeg har haft en god oplevelse, ja. Og den musik, du spiller, er det dansk top, dansk popmusik og så instrumental musik? Er det det, du har valgt at have som fokusområde? Ja, det er det. Altså, når jeg spiller med den nye partypak, som jeg har lavet nu, hvor jeg spiller, når jeg udspiller til privatfester, der spiller jeg blandt mine egne numre, mens folk spiser, og det er også blandt lidt jazznumre og forskellige andre ting. Og når jeg så spiller til dans bagefter, så er det plejer at sige, det er fra AC/DC til Candice, hvor jeg spiller til dans bagefter. Og når jeg spiller for de, når jeg, det eneste sted, jeg faktisk kun synger, det er, når jeg er ude og synge for de ældre ude på plejehjemmene. Og det er Danstop, det er John Mogensen, det er Nina Kernin og Candice og alle de gode gamle med Du og min øjesten og forskellige andre ting også, ikke? Så jo, det er meget dansk musik, som jeg spiller. Hvornår begyndte du at tage ud og optræde med din musik? Der var et nabopar hjemme på min forældres vej, der spurgte mig. Jeg havde jo spillet på keyboard i mange år, så kom de og spurgte mig, om jeg kunne tænke mig at spille til deres søns konfirmation. Og så sagde jeg, jo, det ville jeg da faktisk godt, og jeg havde sådan gået i små spil til noget vejfest og noget, vi havde derhjemme. Så sagde jeg, jo, det ville jeg faktisk godt, og så derefter, så eksploderede, hvor så folk fandt ud af, at ham, Morten Nielsen, ham skulle vi nok prøve at få ud at spille, ikke? Det her musikken, det var noget, der opstod tidligt i dit liv. Kan du huske, hvornår pokker du begyndte at have interesse for musikken, og hvad det var for en type musik? Jamen altså, jeg kan ikke huske, hvornår det startede, men altså, musik har jo været mit et og alt i rigtig mange år. Altså, jeg kan både lide jazzmusik og traditionel jazzmusik, og jeg kan lide country og pop og folkemusik og forskellige andre ting også, ikke? Men du ser mig ikke stå og hænge bange til en AC/DC-koncert, eller til Metallica, eller et eller andet. Det er ikke mig. Det er det ikke. Du kan godt være mere miljøst. Ja, mere miljøst, ja. Jeg er mere nok det vildeste, hvis jeg skal. Det er sådan noget sko og torp og forskellige andre ting, kan jeg godt lide at høre. Men det er mest ældre. Og også da du var knægt, hvad var det for en musik, du lyttede til det? Det er jo også sådan noget, det dansk torp og forskellige andre ting også jo. Men jeg har jo et hjertebarn. Jeg er jo vild med svensk dansebandmusik. Det er jo mit et og alt. Jeg er helt vild med dansebandmusik. Jeg har blandt andet flere store idoler. Lasse Stefans over fra Sverige, det er jo mit et og alt. Dem har jeg ikke været ude at høre endnu, men det er mit drøm at komme ud og høre dem på en tidspunkt. Der har du alle deres CD'er måske? Ja, det har jeg. Det har jeg. Hvad er det, svensk dansebandsmusik kan, som jamen, musik ikke det kan? Er folkelige, og det er fornøjelige, og de kan tage gammel
ja, rocknummer op, og man tror ikke, at det er et rocknummer, men så kan de har et eller andet, de har et eller andet måde, de kan få til at lyde rigtig fint på. Det har de. Hvornår begyndte du selv at spille musik, og var det keyboardet, der var det første instrument, du tog fat på? Nej, det var det ikke. Det var det helt gode gamle elol, du ved godt, med fodbass og det hele, som jeg startede på i sin tid. Og, hvor gammel var du da? Jamen, jeg har nok været 11-12 år eller sådan noget, tror jeg. Jeg havde startet, hvor jeg gik ved undervisning. Jeg havde gået til elol-spil, og jeg gået ved 5 forskellige lærere i sin tid, og så... Da jeg så blev indspillet på keyboard, så startede jeg så på undervisning i dag, og så for nylig har jeg så gået op i Hobro, vigen deroppe har jeg så gået til undervisning i igen, ikke? Så det er, jeg kan ikke lige sådan helt sige præcis, hvornår det er, men jeg tror, det er der var 11-12 år eller sådan noget. Hvad var grunden til, at det skulle være keyboard eller elorgel, du lagde ud med? Hvorfor ikke bare en guitar? Nej, det jeg plejer at sige, der vinger mine fingre forkert. Det gør det. Er altid keyboard har altid været min store interesse. Det har det. Så. Og du spiller også harmonika-musik? Ja, altså det du ved godt, der kan man jo trykke på harmonika på keyboard, og så spiller man jo harmonika. Nå, så er det på keyboard, du spiller harmonika-musik? Ja, det er det. Så er det ikke, fordi du står med en harmonika? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Men jeg kan godt lide harmonika-musik. Jeg er fascineret af det. Jeg synes, det er fantastisk. Det er det. Er det så lidt mere folkelig harmonikamusik, du kan lide, eller er det her mere klassiske harmonikamusik? Det er mere det folkelige, sådan en regnlænder polka og noget dolepska polka og sådan forskelligt, sådan noget, man spiller sådan noget. Men jeg kan også godt lide noget, altså en svensk harmonika med Kalle Sevens Vals for eksempel, det kan jeg også godt lide. Det er også sådan noget svensk vise folkemusik, der er det på harmonika, det er helt tosset med os, det kan jeg godt lide. Det kan jeg. Og det her med at tage ud og optræde, hvornår fik du ideen til, at det her det var egentlig noget, du kunne gøre noget ud af? Du var lidt inde på det her med konfirmationen. Mm. Var det det, der var springbrættet for, at du så begyndte at optræde? Men kommer det så af sig selv, eller er det sådan, så du selv skal ud og opsøge det for ligesom at få jobs i kassen? Jamen altså, det kommer af sig selv nogle gange, men jeg er også med i en bookingbureau, hvor jeg får lidt jobs en gang imellem. Men ellers er jeg selv ude og opsøge det, men ellers har jeg flere steder, som jeg kommer et par gange om året og spiller blandt til noget motionsløb, hvor jeg er en DJ fra tidlig morgen til kvart i 5 om eftermiddagen, hvor jeg spiller. Og så har jeg nogle pensionistklubber, hvor jeg også kommer en gang imellem. Blandt andet i mit by Varm, hvor jeg kommer fra, hvor jeg har en klub, hvor jeg har spillet i, jeg ved ikke hvor mange år, men i hvert fald i mange år har jeg spillet der. Det har jeg. Så musik, det spiller du hele tiden, også når du sidder og kører rundt i lastvognen? Ja, det er jo derfor, de er skøre, det er. det er jo der tit, jeg får en sang, for eksempel, jeg hører en sang i radioen eller et eller andet, så tænker jeg, den skal du lige må prøve, se om du kan spille, og det har jeg. Og jo, så kan jeg se, om jeg kan spille den eller et eller andet. Ikke? Så, jo, det er derfor, de skøre også med. Det med Viggo Sommer for eksempel også der på fra min plade, det er jo også en idé, jeg fik, da jeg sagde i lastbilen også, ikke? Så det er det. Men det er jo meget stærkt gået, at du så lykkes at foretale Viggo Sommer, der sikkert er rigeligt at se til. Ja, det er det. Og du kendte ham ikke i forvejen, vel? Nej, altså, men jeg havde en mellem gennem Ulrik på huset ude for Aarhus. Og Ulrik og Viggo har jo spillet sammen i mange år. Så det var der igennem, vi har skrevet til Ulrik, og så vil han meget gerne hjælpe mig også, ikke? Og jeg kan også sige, at han har også en anden provient med på min plade, Claus Trane, den tidlige trommeslager fra Lars Lilholt-banen, spiller jeg også med. Og så har jeg Ole Albersen fra Nordjylland, og så er Henrik Skriver jo også med os. Udover han producerer, spiller han også med på nogle numre og forskellige andre ting. Det med at udgive sådan en CD, det er jo ikke helt gratis, som jeg har sagt. Nej. Det koster trods alt nogle penge at få indspillet sådan en. Mm. Er det noget, du sådan ligesom tænkte over, inden du gik i gang med det, eller var du slet ikke i tvivl om, at det her med at få udgivet CD'er, det var noget, der hørte med, når man nu spillede musik? Det er det. Og hvis jeg skal sige rigtigt, jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle lave den svære tour, som man siger. Men da jeg mødte Henrik, så kunne jeg simpelthen ikke få det ud af min hoved at møde Henrik. For Henrik er jo også gammel bluesmand også, og den nummer, telefonsang, det er jo meget sådan en bluesmelodi. Og, og,
og så har jeg nogle hemmelige bagmænd omkring mig, som så sagde, Morten, hvis det er det, du vil, så hjælper vi dig. Og så fik vi så det op at stå. Det gjorde vi. Det er fantastisk. Ja, det er det. Jeg er også meget taknemmelig over det. Ja, det er jo som min morfar. Så, ja. Det er godt med nogle gode forældre. Ja, det er det. Det er det. Og Morten, når nu du har fået udgivet den, så skal du selvfølgelig også gøre opmærksom på den. Hvem har sørget for at få den ud til radiostationerne? Det har jeg selv gjort. Jeg har selv sendt ud til radiostationer, og jeg har selv sendt ud til aviser og forskellige andre ting. Og, så det har jeg selv stået for. Og når man så laver sådan en CD i min univers, så skal den selvfølgelig fejres med manér. Og det skal jeg så gøre her i tre weekender nu her i streg, hvor jeg fejrer det. Og hvordan fejrer du det? Jeg fejrer det nu på søndag hjemme i mit eget hus ude i Vam, hvor jeg holder jo også housekoncerter og dagligstuekoncerter hjemme i mit eget hus. Så der fejrer jeg dem der på søndag, hvor jeg præsenterer min nye CD for nogen, der kommer, og kommer der koncerter. Og så da ugen efter kommer, skal jeg så have for mine arbejdskollegaer og forskellige andre ting også. Og så sidste weekend havde jeg for alle mine spillervandskollegaer og forskellige andre ting kom så i sidste weekend. Det er jo godt med nogle gode kollegaer og venner, man kan få lov til at fejre det sammen, ja, i hvert fald. Og nogle gode kollegaer, der kan hjælpe en. Fordi når man laver en CD, så skal man jo vide, der er meget mere, end man lige regner med, der skal styres på og det hele. Og der vil jeg sige, at hvis jeg ikke har haft skriver og min kammerat Anders til at hjælpe mig, så er jeg aldrig nået så langt med den CD nu. Hvad er det for nogle ting, man skal have styr på? Jamen, du skal jo søge om tilladelse, og du skal jo søge om, at den skal NCB-godkendes, og så skal du jo have den trykket, og du skal have taget fine billeder, og du skal have alt muligt værk, ikke? Hvis jeg ikke er dem to til at hjælpe mig, så var jeg ikke kommet igennem det her. Det var jeg ikke. Det var jeg ikke. Og det med at få den spillet i radioerne, har det været svært at få den ud? Det har været lidt svært. Det har det. Altså, den har været lidt svært for i radioen, men jeg har fundet spil på DR's P5, hvor i Peters verden. Og, det er flot. Ja, det synes jeg også. Og jeg var også derude og køre, der måtte jeg også lige holde ind i stille. Jeg skulle ind og høre mig selv i radioen, så må skrive mig, at vi snakkede om, at vi må have gjort et eller andet rigtigt, siden at den vil kunne blive spillet i Danmarks Radio, ikke? Det må man da sige. Det er det. Det er da ikke så let at blive spillet der. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Det er det ikke, nej. Så. Er du så begyndt at spille nogle af sangene her fra den nye CD, når du er ude og optræde? Ja, det er jeg. Jeg har fået lavet sådan, at jeg har fået lavet en CD, hvor der er uden sang på, hvor jeg så synger fra, når jeg er ude. Når jeg hvor du synger live, og så musikken live. Er på bardisken. Ja, på bardisken, ja. Så det er jeg begyndt med. Og inden selve CD'en blev udgivet, så var jeg ude og spille til en grillfest, og hvor jeg lige afprøvede melodierne og hørte, hvad folk synes om dem. Og jeg måtte synge telefonsangen 4-5 gange, for den var så populær. Og jeg har to små guldklumper på Hindelvivs 3 og 7 år. De er altså blevet helt vilde med den sang. Så den, og de guldklumper, det er dine nevøer? Det er mine nevøer, ja. Og den ene han kom til mig den anden dag, så da jeg spurgte ham om den anden dag, så sagde han, hvad hører du i øjeblikket, hvad er jeg på jern? Jamen, jeg har din sang på jern, og det må jeg så sige, farbrors gamle hjerte, det der smelte altså lige lidt. Det gjorde mig helt, det gjorde mig glad i hvert fald. Og den her sang, var den svær at få lavet teksten til og komponeret? Altså, hvor lang tid var du om det? Jeg har komponeret den i nogle år. Det har jeg, tror jeg, en 2 år eller sådan noget. Det er jo en hyldest til telefonen, til vores gode gamle telefon, at man skal, hvorfor man kan snakke med den. Altså, i dag er man jo på alt det der moderne Facebook og Snapchat, og hvorfor kan man ikke bare tage sin telefon i dag, når man skal ringe til sin søde kone, ikke? Altså, det er lidt sådan en oplysningspegefinger om, at husk nu lige at tage den telefon og ringe til din mor en gang imellem, og så sige, hvad du er, jeg elsker dig, og sådan forskellige andre ting, ikke? Det er sådan, det er. Og så har jeg jo altid været stor fan af bluesmusik, og det er sådan en slags bluessang, jeg har lavet. Og så jo. Husker du selv at ringe, så? Det gør jeg. Nu arbejder jeg mens til daglig, så jo, jeg husker selv at ringe til min mor. Det gør jeg.
Det gør jeg. Jeg ringer også til min bedstemor, så jo, jeg ringer til dem. Det gør jeg. Ja, og du er jo lærestolsfører, så du befinder dig meget ofte på landevejen. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Men jeg kan fortælle en sjov historie, at vi har en firma, som vi leverer til daglig. Hele den afdeling, hvor ham trukføren han var inde i, den gik helt stå der den tirsdag. Jeg var helt radioen, fordi de skulle simpelthen høre Morten Nielsen i radioen. Så det var lidt fantastisk. Og det giver god opbakning og varmer. Ja, det gør det. Varmer mig rigtig meget. Det gør det. Og det varmer mig rigtig meget. Det gør det. Og det her med at få succes ved at blive spillet i radioen, det må også gøre, at du tænker lidt på de nye medier, der er kommet frem, eller nye YouTube'er efterhånden eksisteret endda år. Men YouTube er jo også et sted, hvor man skal have sin sang ud. Ja, det er, da vi lavede den, så har vi... Vi har lægget den ligger ud på alle de der moderne streamingstjenester. Der kan man gå ind og høre min musik. Og vi er ved at arbejde på også, at min forrige plade også kommer ud på de der moderne streamingstjenester også. Jo. Og hvad med en musikvideo? Er det noget, du overvejer? Ja, det overvejer jeg. Mine to nevøer og mig har snakket om, at vi skal lave en musikvideo på et tidspunkt. Så det kommer der. Det gør der. Og min musik er faktisk spillet helt over i USA også. Vi har en tidlig VAM-bror. Han har hørt min musik over helt over i Texas, over i USA. Så den kommer langt omkring. På en amerikansk streamingtjeneste? Nej, på det der moderne Spotify. Spotify, ja. Ja, det er jo det gode ved at i dag der kan man komme ud i hele verden. Ja, det kan man. Men det er nok kun dem, der forstår dansk, der vil lytte til. Ja, det er det også. Jeg har ikke begyndt med at skrive på engelsk endnu eller andet. Det har jeg ikke. Men har du tanker om, at der skal udgives flere CD'er i fremtiden? Det skal der. Der kommer en mere. Jeg er blevet lidt vild med irsk musik, og der er en englænder, der har lavet en sang, som jeg godt kunne tænke mig at lave på dansk på et tidspunkt. Og der kommer en CD mere på et tidspunkt, men hvornår, det ved jeg ikke. Så der kommer. Og det vigtigste er jo ikke engang CD'en, det vigtigste er et album, der kan komme på streamingtjenesten. Det er nemlig også det, det gør det. Og jeg har også planer om næste gang, at hvis der kommer noget mere, så skal det også på det der moderne streamingtjeneste også. Og nu nævner du irsk musik, og det er selvfølgelig også en interesse, men du er jo faktisk meget musikalsk, du har også været lidt på bluesmusikken. Ja, ja. Men faktum er jo, at du også godt kan lide jazzmusik. Ja, det kan jeg. Hvad er det ved jazzmusik? Det er jo noget helt andet end dansktop og blues. Jamen altså, jeg var for mange år siden, var jeg på, hørte jeg radioen Bourbon Street på Race. Og det blev faktisk min åbning til traditionel jazzmusik. Jeg synes, det er... Det er noget glad musik, og det er noget, der er noget, som gør en glad, og en, der kan sætte en i godt humør. Og jeg har, det er jo ikke lige traditionel jazz. Altså, jeg kan også godt lide jump, og jeg kan lide sådan noget jump-musik og funky og forskellige andre ting også jo ikke. Men du går tit til jazzkoncerter. Jeg har da oplevet dig ved Frokostjazzen i Silkeborg, der har vi mødt hinanden før. Det har vi mødt hinanden før, ja. Jo, det gør jeg. Så tit jeg kan passe ind i mit program, så er jeg til Frokostjazz i Silkeborg også. Det er jeg, og har også haft lidt med Frokostjazz med Riverboat at gøre. Jeg har faktisk været konferencier på Riverboat Jazz Festival for mange år siden, og det var en kæmpe stor oplevelse. Og jeg fik lov til at præsentere forskellige orkester og sådan forskellige andre ting også. Og gennem Riverboat har jeg også kommet til at køre med mine store idoler fra England, hvor jeg har været på turné med dem også. Så jo, jeg har haft en god oplevelse. Jo, og så er jeg jo lidt koncertarrangør også derhjemme i mit hus, hvor jeg arrangerer de house-koncerter også. Og det er hvor mange er der plads til ved de her house-koncerter? 30. Det er jo meget populært. Der er mange, der gør det efter. Ja, det er det. Og jeg har gjort det i 6 år. Det er 6 år i år, at jeg skal have det. Og jeg har en god kammerat der fra Vivildsund, som var hjemme og besøge mig. Og så sagde han, Morten, du skal lave house-koncerter. Skal jeg det? Ja. Du har plads til det. Jamen, så starter det. Og det er så det, jeg skal have nu på søndag, hvor jeg så slår det sammen med mit CD-release også jo ikke. Og hvor lang tid var sådan en house-koncert? 2 gange. Altså, de ankommer omkring... det starter klokken 7:30, og så spiller han 2 gange 45.
Så efter første pause, så får de kaffe og franskbrødsmad. Og så efter det, så spiller man 2x45 i... Så spiller man 45 i igen, og så slutter man, og så er det det. Og de her kunstnere, hvordan får du fat på dem, Morten? Jamen, det er jo nogen, jeg er ude at høre. Altså, nogen, jeg er ude at høre til koncerter og forskellige andre ting. Der er ikke noget, der kommer til mine koncerter, hvis jeg ikke har hørt dem. Og hvor jeg ikke kan stå inden for, at det er noget, jeg ved, der de kan stå for det, som jeg gerne vil have. Så det er nogen, jeg hyrer der i igennem, og så har jeg nogle gode kontakter, der så anbefaler mig nogen, siger, at Morten, prøv lige at høre ham der. Ham tror jeg godt, det kunne være aktuelt til din house-koncert. Er det altid bare en enkelt musiker, der kommer, eller flere? Ja, kun en enkelt, der kommer. Ja, jeg vil prøve til næste år at se, om jeg kan have 2 date, men ellers er det kun en mand. Men der er vel også noget med økonomi, ikke? Altså, fordi jo, det koster trods alt nogle penge at få folk ud og spille. Og det, ja. Jo, men altså, i house-koncert-princippet, det er, at det er en privat fest, du holder, og du inviterer. Altså, nu kan jeg have 30 hjemme i min stue, ikke? I min musikværksted, og så giver de hver 100 kroner for at komme ind. Så det vil sige, at det er omkring 3.000, de kan få ved at være ved mig, ikke? Og det er så nogen, som musikeren får. Det er ikke noget, jeg tjener noget ved, og eller noget, jo. Og så, ja, det er sådan det der, og det er rigtig hyggeligt, det er uden forstærker og anlæg, og de spiller akustisk. Nogle gange kan jeg så godt gå med til, at hvis nogen gerne vil have en bitte forstærker, eller jeg kan have en forstærker derinde, men ellers er det uden anlæg, de har derinde. Så, jo. Var du ude at se andre, der lavede house-koncerter, før du selv begyndte på det? Nej, eller? Men det var jo min gode kammerat Anders Mikkelsen fra Vildsund, der introducerede mig for det. Og på hvilken måde introducerede han dig? Jamen, han er jo selv singer-song, writer, hvor tager ud og spiller til koncerter. Og så han har spillet mig til house-koncerter, så det er gennem Anders, jeg fik øjnene op for at lave house-koncerter. Og hvis man skal lave de her koncerter, så gør det vel også, at man har en omgangskreds, man kan invitere til det? Eller er det sådan, så du også kan tage folk ind, som du ikke kender i forvejen? Jo, det kan jeg også, men jeg har en godt naboskab og gode familier og gode forskellige folk omkring mig. Og der, når de ved, at Morten Nielsen kalder til fest, så er de friske, ikke? Altså. Og så finder jeg også nye, som jeg fortæller, at jeg laver det, så siger de også, at det er jo faktisk, det er faktisk en hyggelig aften, vi vil meget gerne komme. Så, og så har jeg jo så en team bag mig, som kommer og hjælper mig med at lave kaffe og sætte stole op og forskellige andre ting også. Så. Ja, for det er noget af arbejde. Jo, men man kan så sige, det er jo så godt, så får man så også ryddet op i huset det ene til dag, ikke? Så det er jo ikke så ringt, så det er godt for noget. Nej. Nu kan det lyde, som om musikken er alt i dit liv. Er det det eneste, du har tid til, eller har du også andre hobbyer? Ja, jeg har mange hobbyer. Jeg danser også, skulle jeg danser også, jo. Og så ser jeg lidt revy en gang imellem. Og så jo, og det kan jeg, og jeg er også ude, og jeg er også, jeg dyrker også, jeg er også ude at cykle lidt en gang imellem også, og sådan forskellige andre ting. Så jo, jeg har andet at gå op i også. Det har jeg. Så, og så er jeg jo stor fan af ham, revyskuespilleren fra Silkeborg, Jan Skov. Ham har jeg været fan af snart i 20 år eller sådan noget. Hvad er det, du kan lide ved ham? Han er festlig, og han er fornøjelig, og han er altid tid til at snakke. Og jeg tror, når jeg møder dem, så har jeg sådan, hvor jeg møder dem efter de er færdige med forestillingen, og så giver vi lige en hånd og snakker, eller lige deler en øl eller andet, ikke? Og så er det. Altså, man har hørt om andre, der har mødt dem lang tid i forvejen og alt muligt værk. Det gør jeg ikke. Altså, jeg synes, han er festlig og fornøjelig. Så han er en cool mand. Fantastisk. Morten, det har været en fornøjelse at have dig på besøg i programmet. Tak for din modstand. Tak fordi du kiggede forbi. Velkommen. Og held og lykke med din CD. Tak for det. Og dermed er nået frem til vejs ende af Welcome to My World i denne her uge. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Tak fordi I kiggede med. Welcome to my world. Won't you come on in?